Det er sådan helt nyt for ham at deltage i nogle stærkmandsdiscipliner. Han plejer egentlig at sådan have været mest til de der rene bodybuilding, men for et års tid siden, der ændrer han fokus, og nu har han et mål, og det er blevet verdensmester i det, der hedder træstavløb, som er en disciplin, som han i sidste uge satte Danmarks rekord i med 190 kilo. Han er modbydelig i den øvelse. Han har også fælles tungvisse med sine 260 kilo i dag. Og Kim er ved at være klar. Når der kommer en fløjter, så skal der bare trække pladsen i 20 skoler. Der er lød fløjten, og så kan Kim klar til at trække den lastbil på 8,5 ton så langt som overhovedet muligt. Publikum, jeg er med på vej her. Sidste uge vandt han Fyn Open. Og nu skal han altså have trukket den her lastbil. Vi får lige vores hjemmedommer, Arne Vindby, til at kigge lidt på lastbilen her. Og nu Kim Horn, han må selvfølgelig tage sig lige den pause, der skal til. Så vi skal have kigget på, hvorfor at lastbilen nu står helt stille. Han er alle Han er klar, lige dommeren også, og lastbilen også. Ja, kom så, Bjørn! Der er lyd fløj, og så skal vi have gang i lastbilen den gang her, folk. Ja, det er godt! Hjem tvinder! Og publikum, jeg kommer på vej her. Asbjørn trækker! Ja, det er godt, Bjørn! Kom nu! Lastbilen er opbakket ind fra lastbilen. Kom nu, ja! Ja, det er godt! Kom nu, Bjarne! Kom for helvede! Og opfangning fra Asbjørn til Asbjørn. Træk nu! Ja, kom så, Bjarne! Træk nu! Asbjørn samler lidt kræfter. Og de har stoppet. Vi skal have mod. Der er lidt fløjt, og Johnny er nu i gang. Og så skal der altså fart på lastbilen den gang, og det får han med det samme. Og Johnny har fart på den nu, nu skal vi altså snart til at tjekke, om der er hastighedsbegrænsninger her på toget i Ringsted. For nu er der ved at være godt og grundig fart på den lastbil her. Det er lige før, vi mangler autoværn og bremse. Faldskærme, hvis der kommer mere fart på den her. Johnny kører, publikum hjælp ham! Ja, og han bliver ved! Så stopper han. Og jeg stopper Johnny. Giv en stor hånd! Thank you.
Og herude foran, så skal Kim have gang i lastbilen. Det er måske en fælles største næver, der bliver klemt sammen om i dag, og får fuld fart i lastbilen. Den kører rigtig stærkt lige nu. Kim trækker, og han har tænkt sig at blive ved med sin hjælp, og publikum giver en stor hånd. Der er rigtig fart på lastbilen her. Og han trækker, og publikum hjælper ham. Fyns stærkeste mand i sidste uge, eller Fyn Åben, som hedder, at man kan indtage karrierelandet. Og nu bliver der altså trukket til. Kim stopper her, giver en stor hånd. Vi skal have nået dagens sidste kommentar i dagens første disciplin. Dagens længse, 12,7. Kim ligger så i spidsen for konkurrencen med dagens længse træk på 12,7 meter. De to kompetenter er altså i gang. Det er Frank, der er alderspræsident i dag, der ligger bedst fra start. Der skal de lige op og runde her, når de 15 meter er baseret. Og tilbage med de 225 kilo. Og publikum, dejligt nu til at være her. Frank og Tobias, de første 15 meter overstået. Så skal vi lige 5 meter retur. Kom så! 225 kilo. Kom nu! Og publikum, jeg skal ikke være med nu. Nu nærmer vi os trappen. Ganske modbydeligt. Rigtig grimme ryg, når man skal løfte de 225 kilo for højt. Frank og Tobias kæmper. Hjælp dem lidt på vej, publikum. Tidsgrænsen er 90 sekunder. Kom så! Der er opbakning fra publikum, der er opbakning fra hjælpedommer René Winkwitz. Og nu samler de altså kræfter, inden vi skal det lille sidste stykke vej. Hvor det går op, op, op af trappen med de 225 kilo. Tobi Allan, du mangler han bare lige for trin. Kom nu! Der er 5 sekunder. Ja! Tobias er ved trappen. Sådan! Han tager første trin. En samme. To trin modkendt for Frank, der udløb tiden. Og to fik altså 30 meter, 2x15 frem og tilbage. Og Frank han fik altså to trappetrin ud over de 2x15 meter. Og lige netop to trappetrin. Skal vi have de 225 kilo så langt som overhovedet muligt. Claus Bjørklund ligger godt fra start. Claus er fint. Han får en tredje plads i DM. Ja, det er flot. Sidste år, og nu er han altså ved at være klar til. Kom så, Patrick! Rigtig, rigtig flot nu. Og Claus indtil videre. God teknik. Og Patrick kæmper. Hjælp dem lige på vej, publikum! Claus slider bæltet. Forhåbentlig bliver han bukserne oppe her, hvor han kæmper de sidste par meter. Kom så, Patrick! Og Patrick kæmper op i den ende her, publikum. Hjælp dem væk på vej! Der er også ved at være ved trapperne. Og så mangler vi lige minimum 3 trin for at lægge sig i spidsen. Klaus kæmper. Publikum hjælper. Første trin.